Oplysningstiden var en tid omkring 1690-1800-tallet, og den såkaldte oplysningsfilosofi, den startede i Frankrig og udbredte sig derfor til resten af verden. Oplysningstiden var overordnet præget af troen på at den menneskelige fornuft og den overbevisning om, at mennesker skulle have et kendskab til al menneskelig viden, med det formål at kunne frisætte sig fra deres normale traditioner. Begrebet oplysning, det hensyder til, at filosofien og naturvidenskaben udvider menneskets syn og viden på verden, og resultatet af det bliver så brugt til at sætte spørgsmål ved autoriteter og kongemagten. Filosofer i oplysningstiden, herunder Immanuel Kant og John Locke. Oplysningstiden var præget i Danmark af fornuften og menneskers vane til at frigive sig fra sædeligheden. I den her sammenhæng så er værket af John Locke, Concerning Human Understanding, udgivet i 1690, blevet relevant. Her diskuterer John Locke den menneskelige forstand og dens tendenser, da Lockes filosofi gik ud på mennesket var styret af fornuften og ikke ud af sædvanen. Den tyske filosof Immanuel Kant udgav også et værk, der blev anvendt i oplysningstiden. Værket hed Kritik der reinen fornuft, eller Kritik af den rene fornuft. Kant var faderen af det kategoriske imperativ, hvilket var et forsøg på at opstille en almen gyldig regel for etik, stillet på baggrund af den menneskelige fornuft. Begge filosofer havde den fælles teori, at den menneskelige kritik opnås af viden og evnen til at formidle den, de mente, at det ville være nøgle til en strålende fremtid for menneskeheden. Vi vil så fortælle lidt om forfatterne i oplysningstiden. Og i første halvdel af 1700-tallet, så var det den dansk-norske forfatter Ludvig Holberg, som var et af de mest karakteristiske navne for den tid. Men senere i Danmark, der blev det J.F. Sneedorff og P.A. Heiberg, som også var meget kendt. Og i Frankrig, så var det Voltaire, som var en af de mest centrale forfattere. Og Ludvig Holberg, han er så en af de mest betydningsfulde komediedigtere i dansk litteratur. Han skrev om den europæiske oplysningstidstanker, som var tolerance ud i religion. Og så er han også en filosof, der han på mange områder kommer ind på spørgsmålet om kvindens ligestilling med mændene i samfundet. Men han drog også meget selvstændige konklusioner af det, han skrev om. Og han blev født i Bergen, og han var bondefødt, men hans far var bondefødt, men blev til oberstløjtnant, hvilket gav ham en adelig rang. I år 1706 der besluttede Ludvig Holberg sig for, at han ville blive populariserende forfatter i Oxford. Og han kom så hjem til Danmark med et manuskript, som udkom i 2 dele. Og han blev siden professor ved Universitetet i København, og det var i 1717. Og så er han lige siden blevet kaldt for den danske litteraturs fader, efter at han efter at han skrev videnskabelige værker om historie, geografi og filosofi. Og senere hen så skrev han også komedier, romaner og poesi. Og Holberg han indførte mange af den tidlige oplysningstids tanker i Norge og Danmark. Og det var blandt andet med hans meget kendte værker, som Erasmus Montanus og Jeppe på bjerget og Jean de France. Og han lod sig inspirere af antikkens latinske og franske komedier, som han havde set på de her rejser til udlandet. Og man kan ligesom sige, at man kan dele hans forfatterskab op i 3 dele, hvor den ene det er ligesom den historiske, og den anden den er poetisk eller komisk. Og så den sidste det er den religiøse eller filosofiske. Og Holberg han tror på fornuftens guddommelige lys i menneskets indre, og det er sådan meget vigtigt for ham, at elever de ligesom lærer at bruge deres sanser og deres forstand. Og det var også en meget ny og moderne opfattelse af det her religionsspørgsmål, og derfor så kendetegner man Holberg som fremskridtets og oplysningstidens mand. Og han mente, at fornuften det var noget, der ligesom bandt samfundet sammen, og hans hensigt med forfatterskabet var ligesom at sprede oplysning for almindeligheden og til nytte for samfundet.